Okay, jamen så er vi klar her. Westfield, monteret med ny MED-motor, som er lettere tunet, og vi skal i gang med den første startup. Vi har lige lagt det hele i. Den kører med 2,5 ton SU-karburatorer. Vi har tændingspistolen parat. Vi er klar til det hele. Den er tegnet ind. Og det her det bliver den første startup. Og Nikolaj, kan du være så venlig at prøve at starte? Nej, han var meget mere interesseret.